Hej, hvad så er det, og velkommen til at opdage PC Byg. I dag skal vi bygge en killer 3.500 kroner gaming PC. Så hvis det lyder sådan noget for dig, så lad os komme i gang. Til processoren, der skal vi bruge en Intel Core i3-10100F. Det er en quad-core CPU med hyperthreading, som betyder, at Windows vil se den som en 8-kernet CPU. Den har en hastighed op til 4,2 GHz, og samtidig med det, så er det også en F-version. Så det betyder, at ikke nok med den, så ikke har noget integreret grafik, og det er også i orden, fordi der kommer alligevel heller ikke rigtig til at bruge den her, medmindre du videoredigerer. Det er så subjektivt selvfølgelig. Så betyder det også, at prisen er kommet endnu længere ned. Og det betyder så, at du kan få den her for kun 650 danske kroner. Det er mere eller mindre at sige, at du kan enten vælge en Ryzen 3 3100, som yder omtrent det samme som den her, eller du kan få en Athlon 3000G, så den koster cirka midt imellem disse to, men den yder minimum det samme som en Ryzen 3 3100. Så overall, det er det nok den bedste billige CPU, du kan bruge til casual gaming, i hvert fald hvis du spørger mig. Til bundkortet, der skal vi bruge et Asus Prime H410ME. Meget basal bundkort, den har kun det, du skal bruge, og intet som helst andet. Så for det første, den har USB 3.0 i fronten, så det er jo altid godt nok at have. Den har 6+2 power faces, så den kan sagtens godt tage f.eks. en 10400F eller en 10400, en 10700 i7 processor, det er også fint. Den har to RAM slots, så det betyder, at du kan putte op til 32 GB DDR4 hukommelse på, jeg mindst det er 26-66 MHz. Jeg har jo hørt nogen sige 2933, men den diskussion gider ikke tage i dag. Så har den en PCI Express 16X slot gange 3, PCI Express 3.0 hedder det. Så har den 2 1X slot, så du kan bruge den til et Wi-Fi kort eller sådan noget lignende. Så har den M2 slot, som vi har tænkt os at bruge i dag. Og 4 SATA porte og 4 USB'er, nogle jackstick, og så er der PS2 porte. Bare ignorere VGA og HDMI, dem har du ikke noget at bruge til. Ellers så har den alt, hvad du skal bruge til en rigtig fin pris for 500 danske kroner. Til grafikkortet, der skal vi bruge Gigabyte GeForce GTX 1650. Bemærk det, at det er GDDR 6 version, så pas nu lige på, hvis du kommer til at købe den forkerte model. Og nej, det er selvfølgelig ikke en super, men det er også derfor, vi kan holde prisen så utrolig langt nede. Gigabyte er kendt for at tage et minimalistisk design, ganske fint blæsedesign, og så giver dig kun det, du har brug for, og ikke så meget andet. Så for det første, den her behøver faktisk ikke engang ekstern strøm, så det betyder også, at den tager mindre strøm blandt andet, og den kører 100% på PCI Express slottet, som i øvrigt er begrænset til 75 watt, i hvert fald per spec. Og så er det jo også med en enkelt blæser på, og siden det er 1650, det bruger mellem, jeg tror det er 55-75-ish watt under forbrug i gaming, så er det absolut ikke noget problem at kunne komme af med varmen. Så har du også DVI-port, så hvis du bruger en ældre skærm, så er det også skide godt. Så har du DisplayPort 1.4 og HDMI 2.0 for op til 8K 60Hz og 4K 120Hz. Det er så for DisplayPorten og så 4K 60Hz for HDMI-porten. Det er også en OEC-version, så du får faktisk en fabriks-overclock fra fabrikkens side af. Så det betyder også, at du får mere ydelse ud af det. Og det er for 1100 danske kroner. Det er sgu egentlig ikke særlig dumt. Dog vil jeg gerne sige, at der er muligvis en chance for, at hvis du kan finde et Radeon RX 570 4GB eller Radeon RX 580 4GB til cirka den her pris, de tager lidt mere strøm, men til gengæld får du også som regel en lille smule bedre ydelse ud af det. Men det er selvfølgelig 100% subjektivt, og du kan selvfølgelig deal hunte for sådan en, hvis du har lyst til det. Grafikkortets ydelse betyder også, at du kan spille Call of Duty Warzone og den nye Call of Duty Cold War, Fortnite, Rocket League, Red Dead 2 osv. på, jeg vil sige, cirka medium til høj grafik i fuld HD opløsning. Forvent absolut ikke at køre ultra i alt på det her grafikkort, især ikke i fuld HD opløsning. Men et spil, som måske lige er 2-3 år gamle eller sådan noget, der kan du køre det med rigtig fine høje indstillinger. Hvis du gerne vil have lidt mere ydelse, så tjek Intel min 4500 kr. PC Byg, den skal jeg nok linke ned i beskrivelsen til jer. Til rammen, der skal vi bruge 8 GB G-Skill Aegis 3000 MHz DDR4 RAM. Jeg plejer normalt ikke at være så stor fan af de der single channel konfigurationer, men siden at det er et Intel Byg, og som regel er de faktisk egentlig okay modtagelige for single channel RAM, jo det betyder at du kun har en RAM stik i. Det betyder så også 1, den er meget nemmere at opgradere til 16 GB, hvis du har lyst til det. Og 2, det tager også en lille bitte smule mindre plads. Og 3, det gør også, at du kan spare lidt penge på det. Og så er det jo som sagt nemmere at opgradere, som jo mere eller mindre er punkt nummer 1. Så det her bundkort har godt nok kun 2 RAM slots, og det er jo ikke super super meget. Men jeg skal nok linke et bedre ned i beskrivelsen, som også er indbygget Wi-Fi og alt det, og som også kan tåle større opgraderinger. Så for eksempel, hvis du har tænkt dig at bygge sådan en computer, så have en lidt mere
fremtidssikret opgradering til en i7-10700 eller endda en i9-10900 non-K CPU, så kan du absolut gøre dette. Den er så godt nok klokket til 3000 MHz, men på grund af begrænsningerne for H410 chipsættet, så kan du ikke få dette. Men du kan stadig få de der 26-66 MHz på CL15 timings, og det er ganske udmærket til det setup. Og så for kun 220 kroner, der kan du ikke gå helt galt i byen. Til vores SSD, som også er det eneste drev, der er i computeren, der bruger jeg en 240 GB Kingston A400 M2 SSD. 240 GB er ikke en helvedes masse plads, altså det vil jeg sgu gerne kende der. Men det er stadigvæk nok til, at du kan have Windows op at køre, du kan have et spil eller to installeret, så hvis det er nogle af de der lidt større nogle der, så Call of Duty Warzone er okay. Det kan den her computer teknisk set ikke trække, fordi vi ikke har plads nok til det. Men du kan for eksempel installere, jeg ved ikke, Windows, og så kan du have Fortnite og GTA 5, og så stadig have et spil eller to på, og så er det også rimelig meget good to go. Men hvis du har penge til det, så vil jeg anbefale en 480 GB SSD, og den skal jeg nok linke ned i beskrivelsen, tjek den ud, hvis det er. Og ellers så kan du altid købe en 1 eller 2 TB harddisk oveni, og så sætte den til, og så har du også ekstra plads til det der lidt større spil, som du ikke har noget mod at tage lidt længere tid om at loade. Men igen, for 238 kroner, det er pisse billigt, men igen, hvis du vil have maksimal, og jeg mener maksimal gigabyte per krone, som stadig giver mening, så tag en 480 GB, og igen, link ned i beskrivelsen for dette. Til strømforsyningen, der skal vi bruge en Be Quiet System Power 9, og det er en 400 watts version. Så det er ikke vanvittigt meget strøm, men siden at hele den her computer vil jeg estimere til at bruge mellem 120 og allerhøjst 150 watt under gaming, så er det absolut ikke noget som helst problem. Be Quiet er kendt for at have rigtig fine strømforsyninger, og samtidig med det, så har den jo også sorte slivede kabler stort set hele vejen af hvad jeg har forstået, så det gør også, at du kan få et rigtig fint clean setup. Og så er det også 80 plus bronze certificering, så det betyder jo også, at den er op til 85% effektiv ved 50% belastning. Og 400 watt lyder egentlig ikke så meget i forhold til f.eks. OEM PC, som måske bruger, jeg ved ikke, en 300 watt strømforsyning eller whatever. Men på grund af, at det er en bedre kvalitetsenhed end dem, du kan finde fra f.eks. Acer og Lenovo og alt det pjat der, det betyder, at du stadigvæk kan opgradere. Hvis du gerne vil have en i5-10400F, nej, intet problem, det kan du bare smide på. Hvis du gerne have et 1660 Super, som øvrigt er et kort, som jeg virkelig godt kan lide, jamen så kan du også smide det i. Du kan smide lidt mere RAM og lidt flere blæser osv. Du kan selvfølgelig ikke putte alt tænkelig hardware der i, men alt for en meget rimelig form for opgradering til computeren, det kan du absolut gøre. Og til den lave pris på 330 kroner, du kan absolut ikke gå galt i byen for det. Og til sidst, men ikke mindst, så skal vi bruge et kabinet, og der har jeg valgt en LC Power Gaming 984B Dragon Slayer. Yep, det er godt nok et langt navn. Men det betyder ikke, at den er dårlig. For det første, du får faktisk to LED-blæser med i fronten. To, det er et okay airflow kabinet, altså det er så selvfølgelig subjektivt, men jeg kan godt lide, når der er lidt airflow til de der kabinetter, jeg gider personligt ikke dem der, hvor de er lukket helt til. Nummer 3, den har en akrylisk sidepanel, så pas lige lidt på med de der riser, som der kan komme, og det er ikke nær så robust som glas, men heldigvis, hvis der du kommer til at tabe sidepanelet, gud forbyde det sker, men hvis det sker, så er det ikke, at det splinter over det hele, og jeg tror altså nok, din morfar bliver lidt sur over det. Og ellers så har den masser af plads til at kunne huse hele bygget. Nu er der for eksempel et eksempel på det, og der kan vi roligt sige, at det får altså computeren til at se ret lille ud indvendigt. Anyways, den har også en 2,5 kvart tomme optiske drev base, som man kan se her, jeg kan lige præcis se udligningen her, og det kan jeg også se internt på den, så for eksempel herude. Og så har du også mulighed for 2 3,5 tomme og 2 2,5 tomme harddisk, for eksempel her, der kan du sætte 3,5 tomme og 2,5 tomme. Den har selvfølgelig også vandkølingssupport, men jeg vil nok ikke sige mere end 120 mm radiator om bagved, bare en standard en, ikke de der thick boys eller sådan noget. Men der er også mulighed for, at du kan sætte 220 mm blæser op i toppen, og så igen, der medfølger i hvert fald, af hvad jeg kan se, to med i fronten, og det er også ganske fint nok. Men ellers så er det et pisse billigt kabinet. Det er ikke det mest fancy kabinet, og du kan bestemt finde nogen, som du synes er bedre til din smag, men heldigvis så har vi faktisk så meget luft i budgettet, at hvis du kan finde et hvilkesmæssigt kabinet, et ATX-kabinet eller micro-ATX-kabinet til 400 kroner eller under, jamen så tager du bare det. Men jeg har valgt den her for 323 kroner. Så hvis vi følger mine anvisninger, så kommer vi til 3.433 kroner, inklusive fragt i øvrigt. Så fragten er med, og vi har stadigvæk penge i overskud til lidt opgradering af hister her.
Så det var efter den her omgang her. Hvad synes du om bygget? Hvad skal jeg bygge til næste gang? Lad mig høre ned i kommentarfeltet. Eventuelt like video, hvis du synes, det var awesome. Dislike, synes det bedste shit ever. Subscribe i dag, hvis du absolut elsker det. Husk at tjekke mine sociale medier nede i beskrivelsen. Og så ses vi til næste gang. Farvel.